Her ser vi en klasse, som lige har haft matematik. Det er sidste time, og alle eleverne er gået. Der er kun de sidste tre, men hov, stolene de der vist ikke blevet sat op, og det ligger skrald over det hele. Det må der vist blive gjort noget ved. Men hov, nu går eleverne jo, uden at tænke på at rydde op. Det skal de vist lige få gjort. Hov, hva? Ja, Victoria, der er vist ikke helt rent. Nu skal du vist lige prøve at sætte en stol op. Sæt en stol op? Det har jeg da aldrig prøvet. Ja, det går ikke så godt. Nej, det kan jeg godt se. Nu skal jeg vise dig, hvordan du sætter en stol rigtigt op. Ja, så tager du den stille og roligt op med den, og så vender du den rundt, sætter den stille og roligt ned. Ja, sådan. Det ser rigtig godt ud. Ja, se hvor godt det gik. Nu kan du gøre det med resten af klassen. Her er mit tøjstativ, og her er mine klemmer. Hænger jeg det glat fra starten, går det hele meget nemmere. Bravo, Victoria. Hvor er det godt klaret. Se, hvor rent hele klassen nu er. Så kan du vist godt gå hjem og fejre det.